Kom med på en vlog, hvor jeg skal til København for at filme en musikvideo. Dagen startede tidligere om morgenen kl. 8, hvor jeg tog toget til Aarhus. Så blev jeg samlet op, og vi tog mod færgen. Så tog vi mod færgen, Molslinjen. Jeg ved ikke, om nogen husker den her lokation, men det var der, hvor jeg filmede God Smag. Vi har meget at se til derude. Der er så mange ting, som vi kunne. Ja, fede lokationer i hvert fald. Når vi var kommet ud af færgen, og vi var på vej mod København, så lavede vi lidt hurtigt pitstop forbi en kamerabutik, hvor vi lige skulle kigge på nogle objektiver, nogle linser og så videre, SD-kort, og fuck, de havde nogle store linser her, mand. Shit, det var dyrt. Så kom vi til første lokation, hvor vi skulle filme ind i en skobutik, Carls Kicks. Tusind tak, fordi man måtte komme. Ja. Fik lavet en masse fede ting. Jeg mødtes med produceren, fik lavet nogle fede ting, en masse fedt lys. Og her kan I se, hvordan det så ud med shootet. Det fungerede sgu meget fedt. Jeg glæder mig sgu til at se, hvordan det bliver. Jo, alle sammen, så vi skulle filme en masse, og vi sidder i bilen nu og skal til at filme nogle clips herude med noget drone og lidt forskelligt, så det bliver vanvittigt. Yeah. For mig, baby, mens jeg sidder her og tæller. Sig noget helt slået, for der er penge i mine hænder. Baby, hun er finger 10 karameller. Hun gør en så er det heldig, som vi hælder. Siger hun vil med mig hjem, jeg kan ikke klare det. Skrider bare for festen, så jeg hopper i den garde. Baby, hun er comfy, så hun sætter sig til rette. Nu får en fødder, så I ved, hvordan vi har det. Baby, download, touch you toes. Sidde ved mig, bare 10. Blow us, blow us. Vi er blevet færdige med musikvideo, og vi står nu med en døner. Der gør dig fuld sjøner, mand. Lige præcis, bro. Så du kan ikke lide chili, vel? Nej. Men en rigtig araber, bro. Eller en rigtig perker, bro. Så skal der lidt child, bro. Så fuck, der er masser af kærlighed på den her, bro. Den ser altså god ud, den her, gutter. Du skal lige opløre dig, bro, for jeg har været på gang. Du presser den sammen sådan Du her. får ikke lov at se mig spise, det er simpelthen for crazy. Er det det? Okay, Ikke altså meget. Jeg tager lige ud. Hvad siger vi, Iso? Thumbs up, thumbs up. Ja, Chuck, vi fik ikke filmet så meget, fordi vi var sådan lidt tidspresset, men yes, det hele kørt, og vi er på vej hjem nu. Tak for det så med. Like, se med næste gang. Ha' det godt.